Oh, de skider så meget af i øjeblikket. Ja. Ja, det var godt, Tanika. Ja. Kan vi se det? Ja. Man kan næsten se det. Er du færdig med at tisse? Kom, Bilalke. Det var godt. Tanika? Kisa? Messina? Kom her. Kom her. Ja, kom. Kom så der. Kom så der. Kom, det var godt. Hvem mangler vi? Der var Tanika og Messina. Ja, vi skal da have lidt lys her. Hva? Nej, hvor godt. Skal vi med ud og tisse? Ej, hvad de skider af. Hvad de skider af, hva? Ja, de gør. Kan du kisse? Ej, hvor er det hyggeligt. Hvor er det hyggeligt. Ej, hvor er det godt. Ja, det er lidt småkoldt at stå her i døren. Ja, det er. Det er småkoldt. Er I færdig? Messina, kommer du? Ja. Der. Så er det koldt. Ja. Åh, Tanikas kasse. Ja. Yeah.